Han sagde også, en mand havde to sønner. Den yngste sagde til faderen, far, giv mig den del af formuen, som tilkommer mig. Så delte han sin ejendom imellem dem. Og nogle dage senere samlede den yngste alt sit sammen og rejste til et land langt borte. Der øslede han sin formue bort i et udsvævende liv. Og da han havde sat det hele til, kom der en streng hungersnød i landet, og han begyndte at lide nød. Han gik så hen og holdt til hos en af landets borgere, som sendte ham ud på sine marker for at passe svin. Og han ønskede kun at spise sig mæt i de bønner, som svinene åd, men ingen gav ham noget. Da gik han i sig selv og tænkte, hvor mange daglejere hos min far har ikke mad i overflod, og her er jeg ved at sulte ihjel. Jeg vil bryde op og gå til min far og sige til ham, far, jeg er syndet mod himlen og mod dig. Jeg fortjener ikke længere at kaldes din søn. Lad mig gå som en af dine daglejere. Så brød han op og kom til sin far, og mens han endnu var langt borte, så hans far ham, og han fik medvind med ham og løb hen og faldt ham om halsen og kyssede ham. Sønnen sagde til ham, far, jeg har syndet mod himlen og mod dig. Jeg fortjener ikke længere at kaldes din søn. Men faderen sagde til sin tjener, skynd jer at komme med den fineste festdragt og give ham den på. Sæt en ring på hans hånd og giv ham sko på fødderne. Og kom med fedekalven, slagt den og lad os spise og feste. For min søn her var død, men er blevet levende igen. Han var fortabt, men er blevet fundet. Så gav de sig til at feste. Men den ældste søn var ude på marken. Da han var på vej hjem og nærmede sig huset, hørte han musik og dans. Og han kaldte på en af karlene og spurgte, hvad der var på færde. Han svarede, din bror er kommet, og din far har slagtet fedekalven, fordi han har fået ham tilbage i god behold. Da blev han vred og ville ikke gå ind. Hans far gik så ud og bad ham komme ind. Men han svarede sin far, nu har jeg tjent dig så mange år og aldrig overtrådt et eneste af dine bud. Men mig har du ikke givet så meget som et kid, så jeg kunne feste med mine venner. Men din søn der, som har øslet din ejendom bort sammen med skøger, da han kom, slagtede du fedekalven til ham. Faderen svarede, mit barn, du er altid hos mig, og alt mit er dit. Men nu burde vi feste og være glade, for din bror her var død, men er blevet levende igen. Han var fortabt, men er blevet fundet. Jeg skal prøve at se, om den kan stå af sig selv. Prøv at give slip. Jo. Den kan nogle tricks. Der er ingen grund til, at vi skal gemme sten herind. Det er en alt for flot en fyr til. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der engang imellem sådan tænker, når jeg skal kigge på mit liv, så skal det se godt ud. Der skal være styr på tingene. Jeg vil gerne have, at mennesker taler om mig som et ordentligt menneske. Som en, der er trofast. Som en, der er til at stole på. Som en, man kan regne med. Som en, der har styr på sine ting, og tingene ser pænt ud. Også i vores hjem. Også vores bil. Altså, jeg fik min bil vasket her, fordi min svoger, som var ved at skifte olie på den, han fik ondt af mig. Så vaskede han den. Så jeg er ikke så god til det her med, bilen ser ordentligt ud. Men ellers, så har jeg faktisk, tror jeg godt, jeg kan sige, uden at prale, fordi jeg mener egentlig ikke nødvendigvis, det er noget at prale med. Men jeg tror egentlig, jeg ofte har haft styr på mange ting i mit liv. Jeg har aldrig været fuld. Jeg har aldrig gået rundt i byen og drukket. Jeg har aldrig hoppet fra den ene seng til den anden. Jeg har aldrig haft behovet for et oprør. Det ved jeg ikke, om der er nogen af jer, der har haft. Det hører man tit om, så er det teenageoprør, så er det ungdomsoprør. Det behov har jeg aldrig sådan rigtig haft. Jeg har haft temperament, men det er noget andet. Men jeg har aldrig haft det der sådan behov for det der oprør. Jeg har aldrig haft behov for at skulle sige en hel masse om, at nu skal jeg ikke til gudstjeneste i dag, fordi I er dumme. Og den her tekst, den har jeg haft det svært med. Dejlig dreng. Den her tekst, den har jeg haft det ret svært med. Fordi sådan i min opvækst, så hørte jeg den der første del. Om ham der kom hjem. Ja, det kan også godt være, den anden del blev nævnt. Men jeg hæftede mig kun ved den første del. Og jeg var så irriteret på den dumme knægt, som gik ud og festede og gjorde alle mulige dumme ting.
Og så men sandt, om Gud han ikke tilgiver ham. Altså, faren i teksten, som jo er billedet på Gud, ikke? Faren tilgiver ham. Det er da mega træls. Det er da mega besværligt. Så er der jo ikke nogen belønning i at være trofast. Så er der jo ikke nogen belønning i at være ordentlig. Og når jeg gik på lejre, og det her det er min oplevelse, om det var reelt, det ved jeg ikke. Men min oplevelse, da jeg gik på lejre, da jeg var tiltænkt, det var, at det var de samme, der år efter år efter år gik op og fortalte, jeg har fundet Jesus, fantastisk. Jeg har fundet Jesus, fantastisk. Jeg har været ude i en masse dumme ting, og nu er jeg kommet tilbage, jeg har fundet Jesus, fantastisk. Og jeg var så irriteret på dem. Så tager jeg dog sammen og lever ordentligt. I har fundet Jesus nu, så lad være med at vælge ham fra, når du kommer hjem fra lejr, så vælger jeg ham til næste år. Det er dumt. Sådan havde jeg det. Jeg var virkelig irriteret. Virkelig. Så tager jeg dog sammen. Men der skete noget på et tidspunkt, hvor jeg lærte den anden del af den her historie at kende. Og det vil jeg vende tilbage til. Men først kunne jeg godt tænke mig lige, at vi skal dele. Og for at jeg ikke kommer til at træde ind på over tæren, over fødderne lige om lidt, så bliver jeg nødt til lige at lave et lille skift der. At tage en halv. Du bliver nødt til lige at sætte dig derovre, eller være sammen med mormor også. Ja. Fordi det er sådan, at i den her tekst, kan man sige, der er de her tre hovedpersoner. Der er sønnen, den første søn, som vi læser, den yngste søn, som kommer og siger, far, jeg gider ikke at vente på, at du dør. Det er faktisk det, han siger. Du er død for mig, far. Jeg vil have min arv. Og han får sin arv. Og han tager ud og går ud og gør en hel masse ting. Nogle af dem var garanteret også sjovt. Men går ud og bruger hele sin formue væk, som han har fået. Den arv, som han skulle bygge sit liv på. Den øsler han væk, står der. Det står, at den fuldstændig forsvinder. Der står, at han kommer så langt ud, så han kommer til at arbejde ved en af de land, det land, hvor det skulle forestille sig, at han var taget over til. At han skulle arbejde ved at passe svinene. Og jeg ved ikke, om I ved, hvilket forhold jøder og muslimer har til grise og svin. Det er jo ikke ligefrem det, som er drømmejobbet. Det var faktisk noget af det værste, han overhovedet kunne gøre. Han er så langt nede, som han kan komme. Han har ramt bunden. Fuldstændig. Og så kommer han i tanke om, min far, han behandler selv sine tjenere godt. Så han tager afsted og går og planlægger alle mulige. Hvis jeg nu ydmyger mig nok og siger, bare må jeg ikke være en af dine tjenere, jeg har syndet mod himlen og mod dig, tilgiv mig. Hvis jeg nu ydmyger mig nok, så vil faren måske sige det okay, at du kan komme ind og få lov til at være tjener. Og der sker det, at han bevæger sig hen. Og der er det der fantastiske, at faren løber ham i møde, og det vil vi vende tilbage til lige om lidt. Men faren løber ham i møde og genindsætter ham. Ikke bare som en tjener eller som en anden rangs, men som fuldgyldig arving og fuldgyldig del af hans hjem. Det er fantastisk. Så møder vi den anden søn. Ordentlig. Han var ordentlig. Han havde ikke gået hen og sige til hans far, du er bare død for mig. Han havde tjent trofast. Han havde gjort alting rigtigt. Og han var blevet ved, og han var blevet ved, og han var blevet ved. Og han glædede sig, måske hemmeligt, til, at faren engang dør, så han kunne få lov til at arve resten af det, der var. Han var måske sådan lidt fanget af lidt selvretfærdighed. Et lidt, måske skævt billede af, hvem hans far egentlig var. Og han bliver fornærmet, han bliver vred, da hans bror kommer hjem. Og jeg kan godt forstå ham. Han bliver vred. Han siger, jeg har aldrig fået noget. Jeg har aldrig fået noget. Hvorfor må jeg ikke få bare et lille kid? Hvorfor han siger, hallo, alt hvad jeg har haft, det er dit. Og så står den her søn ude på marken. Og vi ved jo ikke, hvad der sker videre.
om han kom ind, eller om det i virkeligheden var ham, der blev den fortabte søn, som vi kalder historien. Så har vi faren. Faren bliver skildret som den her mand med de to sønner, som var gavmild. Han så igennem fingre med, at hans søn fornærmede ham helt vildt, og gav ham en arv med sig ud i livet. Han så igennem fingre med, at han kom hjem igen. Der står faktisk, at han så ham langt borte og løb hen imod ham. Og vi har hørt den her historie mange gange. Mange af os i hvert fald. Og ved I hvad? Vi tror ikke, vi forstår, hvor voldsom den her historie egentlig var. Fordi at som midaldrende mand, som han jo højst sandsynligt har været, så løb man altså ikke dengang. Det var uværdigt at løbe. I dag kan man godt se folk i 50'erne, 60'erne, 70'erne, 80'erne, 90'erne løbe rundt på cykelstierne. Det gjorde man altså ikke dengang. Det var utilbørligt. Det var utilbørligt at bevæge sig hurtigere, end at man kunne se skosålerne. Men faren, han er ligeglad. Han kaster alt over bord for at nå sin søn, som har været væk. Han kaster også på en eller anden måde en værdighed over bord ved at gå ud til den her søn, som stod ude og var sur. Fordi det var det, han var. Og jeg synes, Jesus er fantastisk, men han var også en fantastisk underviser. Som vi snakkede om i går med nogle fra menighedsrådet, at kunne han ikke bare lige have fortsat lidt mere, så vi vidste, hvad det var, der skete med den her søn, som stod derude. Men det gør han jo ikke. Jesus, han fortæller den her lignelse, den her historie, for at vi også selv skal tænke videre og prøve at sætte os selv ind i situationen. Og jeg ved ikke, hvem I identificerer jer mest med, og det kommer vi tilbage til om lidt. Men der var, man kan sige, der er den lykkelige slutning af historien, og der er den ulykkelige slutning. Den lykkelige slutning var, at ja, sønnen var kommet tilbage, og han var blevet genindsat. Og lige efter lidt betænkningstid, så hans bror kunne godt se, jeg kan godt lide ham, det er dejligt, han er kommet tilbage. Jeg går ind og tager del i festen. Det er den lykkelige slutning. Den ulykkelige slutning er, at han aldrig kom ind. At han blev stående ude i sin egen selvretfærdighed. Og han bare stod der. Og så ned på alle andre. Han stod der, og jeg er jo fortjent, og jeg er jo ordentlig, stod han måske og har sagt til sig selv. Nu hopper vi lidt tilbage til mig. Ikke fordi jeg er nødvendigvis en særlig god ramme. Julia, som jeg var ude og få en is med, hun sagde, jeg altid fortæller pinlige historier om mig selv, når jeg prædiker. Det ved jeg ikke, om jeg altid gør, men jeg vil lige fortælle lidt her. Fordi jeg har oplevet mange gode ting i mit liv. Jeg har oplevet meget godt ved også at være trofast, og ved også at være der, og ved at undgå mange dumme ting. Men jeg må nok indrømme, jeg var lidt træt af det der. Jeg var virkelig, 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 virkelig træt af, at folk bare dummede sig, og så kom ind, og så forvent, og så oplevede. Og så det mest irriterende, det var, at nogle af dem der, som har gået ud og gjort dumme ting, men sandt, om de ikke også oplevet en masse åndeligt, og en masse ord, og en masse ting, og en masse spændende ting med Gud. Nå. Jeg tog afsted som cirka 21-årig, jeg tog til Norge, hvor jeg skulle gå på bibelskolen. Og en eller anden grund, så blev de ved med at prædike over den her irriterende historie. Men fokuset var ikke det, som jeg i hvert fald havde hørt om. Det var reelt, det ved jeg ikke, men som jeg havde hørt i min barndom og min opvækst i kirke. Hvor fokuset havde været på den her søn, der havde været ude, og så var det fest, og så var det hele bare godt. Fokuset var faktisk flyttet over på den her, der stod derhjemme. Og som aldrig havde forstået, at alt mit er dit. Som aldrig nogensinde havde forstået, at Gud havde så meget mere. Og at der faktisk i den her historie er en meget stærk formaning til alle os, som nogle gange falder i selvretfærdighedens fælde. Og jeg kan godt fortælle, at det ramte mig. Det ramte mig fuldstændig.
Og så havde jeg det her halvår, hvor Gud han sendte fantastiske mennesker på min vej. Og Gud han arbejdede, og jeg græd, og jeg græd. Og Gud han sendte ord, og Gud han sendte mennesker til mig, som byggede mig op. Samtidig som jeg altid har haft en fantastisk støtte for min familie og mine forældre. Og Gud også i det. Men det var som om Gud han lige var i gang med at lave lidt åben hjertekirurgi på mig. For at vise mig, hvem han virkelig er. For at vise mig faktisk, hvad det betyder, når han siger, velkommen hjem, min søn. Og der er noget at sige velkommen hjem til. Både for den, der har været væk. Og ude at feste, og ude at leve det vilde liv. Men også den, som altid har været ordentlig, men som bare har holdt sig lidt på afstand. Som har holdt det her med Gud og det her med hans liv for en. Man har lige holdt i sådan lidt en armlængdes afstand, hvor jeg kan styre det. Og jeg tror faktisk, Gud han siger velkommen hjem i dag. Jeg tror, han siger velkommen til nogle af jer, som måske har været væk. Måske er væk. Det kan være, at det er ren tilfældighed, at de er her i dag. Men Gud siger velkommen hjem. Der er genoprettelse at få. Der er noget at få. Der er tilgivelse at få. Gud, han var jo netop den far, den Gud, som gjorde det, som var fuldstændig utilbørligt i den kontekst. Hvis man sammenligner med alle andre guder, som er beskrevet på daværende tidspunkt, og egentlig også i dag, så er det fuldstændig vanvittigt, at Gud blev menneske. Kom til jorden, døde på et kors, en smertefuld død. Det er fuldstændig vanvittigt, at den Gud, der har skabt universet, vælger at ydmyge sig selv på den måde, for at kunne byde os velkommen hjem. Men det er det, han gjorde. Og det er også det velkommen hjem, som han ønsker at give os i dag. Som han ønsker at sige til hver enkelt af os. Lige et øjeblik. Nathanael. Jeg bliver nødt til at koncentrere mig. Sådan er det, når der ikke er børnekirke altid. Men i dag kunne jeg godt tænke mig at udfordre jer og kalde på nogen af jer. For der er nogen af jer, som bliver nødt til at komme hjem. Der er nogen af jer, som har levet alt for længe. Har bevæget jer ude, væk fra Gud. Og Gud har en ønske at kalde jer hjem. Og så er det nogle gange, at vores måde at agere på, vores måde at være på, er simpelthen meget, meget mærkelig. Og nu bliver jeg nødt til måske at være lidt direkte over for mig selv og jer alle sammen. Fordi ved I hvad? Når Gud tilgiver, så tilgiver han. Han kom ikke til jorden for at dø på et kors, for at besejre døden. For at andre mennesker skal blive ved med at holde dine fortidens fejl imod dig. Han kom til jorden. Han døde på et kors, for at du skal kunne få lov til at lægge dine fejl, dine mangler, dine synd, din tilkortkommenhed ved hans kors, og få lov til at rejse dig op som et fuldstændig genoprettet og frit menneske. Velkommen hjem, siger han til os. Og han siger det måske igen og igen og igen og igen. Fordi måske er vi dem, måske er der nogen af jer, som har været dem der, som jeg bare er blevet irriteret på, som hele tiden kom igen og igen og igen. Men ved du hvad? Sådan er Gud, at han bliver ved. Han bliver ved med at stå og spejde efter dig. Han bliver ved med at stå og spejde efter os. Og siger, kom til mig. Jeg ønsker dig. Jeg ønsker, at du virkelig skal forstå, hvor elsket du er.
Jeg ønsker, du skal forstå, hvor værdifuld du er for mig. Og på samme måde, så bliver han også ved over for den, der står derhjemme. Som stod ligesom jeg gjorde. Og har haft styr på dit liv. Du har stamtavlen i orden. Jeg tror, er det tredje eller fjerde generations missionsbundet, vi er. Jeg har i hvert fald stamtavlen i orden. Har det ydre liv i orden. Har trofastheden i orden. Har tjenesten i orden. Har fortjenesten i orden. Måske endda også på rigtig mange områder. Har været inde i det hele tiden. Men som aldrig har forstået, at faren siger til sin søn, og Gud siger til os i dag, alt mit er dit. Det er ikke meningen, vi skal vente til himlen til at opleve fede ting med Gud. Det er ikke meningen, at vi skal vente til himlen til at opleve hans genoprettelse. Hans liv. Det er meningen, vi skal leve i det i dag. Og det synes jeg er fantastisk. Han byder dig velkommen hjem. Velkommen hjem til dig, som i dag måske endda også er kommet og være helt ærlig over for dig selv lige nu. Så måske dybest set har siddet sådan her under hele prædiken og siger, ja, de skal bare tage sig sammen. Til dig, som dybest set er fanget af din egen selvretfærdighed, om at jeg har fortjent sådan og sådan og sådan og sådan og sådan. Velkommen hjem. Ikke velkommen til et perfekt hjem. Velkommen hjem. Også i kirken, og velkommen til det perfekte hjem hos Gud. Lad være med at vente med at træde ud i livet med Gud. Lad være med at tro, at din fortidens fejl lige skal bestemme din nutid. Lige om lidt, så vil I få mulighed for, at så åbner vi døren. Og holder den, så den ikke falder sammen. Så vil du få mulighed for at gå ind. Vi rykker den lidt frem. Så får du simpelthen mulighed for i dag at sige, jeg er ligeglad med, om folk kigger. Jeg vil hjem. Jeg vil ind til Gud. Alt Guds vil jeg have. Jeg vil ikke bare nøjes med det, jeg får ved at fortjene at stå ude på marken. Jeg vil ikke bare nøjes med at stå og være halvt tilgivet. Jeg vil helt ind. Og så kan man simpelthen få lov til at, som et symbol over for sig selv, at gå igennem den her dør. Og gå ind i friheden. Og så vil der være forbedret, der vil også være menighedsråd, som vil stå klar herinde, hvor du kan gå ind og bede for dig. Velsign dig med det, du står i. Men inden vi kommer så langt, så vil jeg gerne lige give mulighed for at reflektere et øjeblik. Kan du gøre det klar, Frederik? Fordi vi skal høre en sang nu. En sang. Grunden til, at den er frem, det er ikke, fordi jeg kan afspille på den. Det er simpelthen, fordi jeg kunne godt tænke mig lige at oversætte lidt af teksten for jer. Det er en musikvideo, som kommer til at blive afspillet. Og den er på engelsk. Men jeg oversætter noget af sangen her. Hvis jeg var dig, det er en sang som til Gud. Hvis jeg var dig, så ville jeg have givet op på mig nu. Jeg ville have stemplet mig selv som en tabt sag. Fordi jeg føler mig som en tabt sag. Hvis jeg var dig, Gud, så ville jeg have vendt mig om og gået væk. Jeg ville have stemplet mig selv som uden for rækkevidde er genoprettelse. Fordi jeg føler mig sådan. Men af en eller anden grund, så ser du mig ikke sådan. Af en eller anden grund, så er du stadigvæk lige her. For du er den Gud, som bliver. Du er den Gud, som løber i min retning, når hele verden er ved at gå væk. Du er den Gud, som står med åbne arme, og som fortæller mig, at der er intet, som jeg nogensinde kan gøre, som kan skille mit hjerte
for den Gud, som bliver. Nu skal vi høre den sang, og så vil jeg lige sige to ord bagefter. Jeg ved ikke, om I kender den her sang. Man kan sige, teksten for, eller handlingen i filmen handler jo om en mor, der misbruger, som bliver hjulpet af sin søster. Men selve sangen handler om, at Gud, han er den, der altid byder velkommen hjem. Og jeg kan mærke, at jeg bliver ramt af det her. For jeg længes efter. Selv at komme mere og mere hjem. Og forstå mere og mere Guds fantastiske kærlighed til mig. Men jeg længes også efter. Og være en del af et fællesskab. Hvor der er mennesker, der kommer hjem. Hvor der er så stor kærlighed. Hvor der er så stor noget. Så folk tør at komme hjem til Gud. Og det kan også godt være, at det er det, som I ønsker at tage en beslutning om. At det vil jeg også. Men jeg vil gerne udfordre jer til lige om lidt under lovsangen. Når vi åbner den her dør. Så træd ind i den. Lad være med at vente længere. Lad være med at vente længere. Tiden er i dag. Gud siger velkommen hjem. Og lad os bede sammen. Jesus, tak fordi du elsker os. Og tak fordi du kalder os velkommen hjem hos dig. Og tak fordi du er den, som kigger på hver enkelt af os. Uanset hvad, eller hvem, eller hvor, eller hvorfor, så kigger du på os med kærlige øjne og siger, kom hjem til mig. Kom hjem og oplev mit liv, min kærlighed, min retfærdighed, min genoprettelse. Kom hjem. Ikke stå ude i verden mere. Ikke stå ude og skumle mere. Men kom hjem. Og du er velkommen hjem. Og Jesus, det beder jeg dig om, for hver enkelt af os, der er her. At vi må ture og træde ud og træde ind, når du kalder på os. Og vi i dag siger, jeg vil hjem til Gud, og jeg vil hjælpe andre med at finde hjem til ham. I Jesu navn. Amen.